Hans feber er en forestilling, hvor Arthur som en fodbolddreng elsker fodbold, men det er som om, der er et eller andet, der mangler. Og han finder så ud af, at det er ballet eller dans. Men han føler ikke, at han passer ind, når han danser ballet, og han bliver gjort grin af alle sine fodboldvenner. Men så kommer Gro og hjælper ham, og så må vi se, hvordan det ender. En solo, og han er mega god. Jeg hedder Lukas og spiller Arthur i Dansefeber. Det er min første store rolle. At danse ballet, det gør mig rigtig glad, og sådan, jeg kan føle mig fri. Så føles det meget sådan sjovt, og jeg skal være virkelig koncentreret. Altså, det er som en sommerfugl, der bare flyver rundt i vejret for mig. Så er det for premiere, og vi og teateret er allerede blevet skudt i gang. Det er en af balletbørnene, den er dans. Det er så godt. Jeg er virkelig, virkelig stolt af jeres arbejde. Jeg er i hvert fald virkelig, virkelig stolt af jer. Så tak og tillykke. Der har lige været premiere, og det gik mega godt. Ja. Vi er rigtig glade. Vi er så glade. Teater var bare det mest mere. I var så gode. Det var sindssygt. Altså. Tak. Det er vildt fedt at gå på balletskole. Ja, yeah, det er mega god balletskole. Og vildt fedt at danse. Vi skal prøve at dansefeber. Hashtag dansefeber. Hashtag det kongelige teater.